Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. For godt og vel et stykke tid siden, jeg tror omkring en uge, så jeg bestilte altså en pakke, og i går der fik jeg den altså hjem, så jeg tænker lige, at vi skal teste den sammen i dag. Det er altså et produkt, som jeg vil have i sygt lang tid, og jeg ventede så længe på, at det skulle komme tilbage i selvfølgelig min shade. Og det gjorde den så endelig. Det fik jeg selv besked om, og jeg skyndte mig bare ind og købe den. Men hvis ikke nogen af jer har gættet det, så er det altså den her Made by Mitchell Curve Case. Og det er altså i shaden Light, fordi jeg tænkte, at medium ville blive for mørkt til mig, også hvis det skulle være lidt mere naturligt i det. Så heromme, der står altså alle shadesene, som I kan se, så er det altså en palette fyldt med cream bronzers og cream blushes. Jeg elsker ved det her, at de har så mange forskellige shades, især med de her blushes. Der er alt fra de her orange koralfarver til de her pink toner, og jeg elsker det. Men moment of truth. Du kan se her, så har jeg været i den, men det er fordi på TikTok skulle jeg så lige se, hvordan selve shadesene var, og testede det på min hånd. Men i den her video her på YouTube, så skal vi så teste, hvordan det ser ud på selve huden. Inden vi lige begynder, så elsker jeg det her, fordi den er virkelig god til både hverdag og bare sådan have sådan selv, men også for makeup artister, fordi der er så mange forskellige shades at vælge imellem for de forskellige undertoner. Men jeg tænker altså, at vi starter med bronzeren, og der vil jeg selvfølgelig gå ind med min cream bronzer børste. Jeg tænker, at jeg vil gå ind med shaden, der hedder Hello There, fordi at det er en shade, jeg ikke lige har prøvet at se og teste endnu. Så der vil jeg gerne lige se, hvordan den egentlig ser ud. Og de her, de er super pigmenterede, og de er så virkelig creamy, og så er de bare så nemme at arbejde med. Og det er altså bare et ja tak herfra. Den her shade, som det ser ud nu, så er den faktisk virkelig naturlig til min skin tone. Og det er sådan en, der sagtens vil kunne gå til hverdag for mig i hvert fald. Jeg kan personligt godt lide bare at påføre noget bronzer over det hele på min næse, for at få et lidt mere bronzy, cute, tanning look. Så det resterende produkt på min børste egentlig bare tage og køre her på min pande. Nu er det så tid for blushen, og i dag så tænker jeg, at jeg vil gå ind med en lidt mere peachy, orangey tone. Så jeg tænker, at jeg vil gå ind med den, som I ser herover, fordi det er den mest orange. Og det er altså shaden, som hedder Snatchel. Og så er det igen, ligesom bronzersne, så er de her blushes sindssygt pigmenterede. Og bare holder, jeg tror det her det er sådan en, der holder for yes, altså virkelig. Og det samme som bronzeren kan jeg godt lide at påføre lidt på min næse. Og igen det samme som bronzeren, så kan jeg også godt lide at bruge det resterende produkt på min børste heroppe lige i siden af min pande, for at give lidt mere dimension til ansigtet, og hernede på min hage. Jeg købte min på en hjemmeside, der hedder Cloud10 Beauty, og helt ærligt, så gav jeg omkring de der 200 kroner for den, og jeg synes faktisk, at den er pengene værd. Den er lidt mere til den dyre side, men den er altså virkelig pengene værd, fordi det giver et virkelig flot finish, og igen, der er mange forskellige blushes, så skal du ikke tage at købe 4 forskellige, bare for at få det, du kan få i én palette. Jeg giver altså den her en 10 ud af 10, og det ved vi godt hvorfor. Det er super god kvalitet på produkterne, og så er der 4 forskellige blushes, du kan vælge imellem, og der er 4 forskellige bronzers, du kan vælge imellem, og så er den faktisk ikke mega dyr i forhold til, hvad du altså får. Så ja, det var så bare mig, der reviewede denne her, og jeg håber virkelig, at bruge det til noget. Og så tusind tak til alle jer, der så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Love you! Hej!